Når man kommer fra gymnasiet til universitetet, så er arbejdsbyrden meget større. Der er meget mere læsning, og i det hele taget, så bruger man enormt meget tid på sin uddannelse. Som tommelfingerregel siger man, at studiet det tager 37 timer. Personligt så har jeg forsøgt at tælle, hvor mange timer jeg bruger på studiet. Og det var faktisk op på 56 timer på en uge. Men det er så også fordi, at hver gang man er sammen med vennerne, så kommer man til at diskutere nogle tekster og sådan nogle ting, fordi man simpelthen lever i den her lille boble, den her verden af sit studie. Fordi man elsker det så højt.